Det er på halv pris lige nu, så 150 kroner. Det er fucking døgn, jeg har lige brugt fucking 240 kroner på Forza i dag. Har du råd så? Jamen jeg får jo 1000 kroner, men jeg ved bare ikke, jeg synes bare ikke, jeg gider bruge flere penge på spil den måned her. Vi er live. Jeg synes du skulle gøre det, fordi Oliver køber det også snart. Ja, ja. Rasmus, kommer du ind? Ja, jeg skulle bare lige hurtigt åbne nogle dejlige daily pakker herinde. Ja. Jamen, hvad handler det der The Save the World som? Er der så sådan en mission eller hvad? Ja, det er missioner du kan spille sammen. Op til 4 personer sammen. What the fuck? Hvorfor fanden kan man ikke gå ind i squad? Hvem fanden er Alpha Team? Det er mig. Hvorfor du skifter navn? Fordi jeg har også skiftet navn inde på min YouTube og alle de andre steder. Hvorfor? Hvorfor ikke? Alpha Team lyder lidt bedre end Pusher. Be ready, bøgehoveder. Jeg er født klar. Du kan se her. Og har du også fået ridderen, Rasmus? Hvad? Ja, han er idioten der, han har også købt det der Battle Pass, jo. Og kig, hvordan jeg ser ud nu. Fuck, du er grim. Du er også en kvinde. Spasseren har købt Battle Pass, jo. Du ligner en gøjler med den der på. Hey, cancel lige. Nej, det kan ikke noget. Jo, kan. Nej, jeg kan ikke. Waiting for server. Jeg ved ikke hvorfor, men den gad ikke cancel det, der skrev det. Det der trykket det. Det var fordi den allerede var på vej ind i serveren. Hvorfor skulle han cancel den? Fordi en af mine, Shark, han kommer hurtigt. Oh, well, det er for sent nu så. Vi kan bare leave jo. Nej, fuck det. Vi er alligevel så dårligt, vi er alligevel røvet ud lige om lidt. Hvem mindre vi har vores 1-45 runder, hvor det faktisk er, eller hvor det faktisk går sådan okay for os. Som aldrig. Hvad kanal er vi i? 1. 2. 1. Ja. 1. Yes, du ved hvor vi lander, Oliver. Nibler ikke, men det finder han ud af. Ja. Oh my god, tag nu sammen med det piste, eller lad nu fortæl det i stedet for. Nej. Hop ud, Nibler! Kan jeg så må fortælle det i stedet, hvor det pisse er? Hvad er du så muggen over? Åh, en lortedag. Jeg tror, den har været bedre end bus. Åh ja, det har jeg godt hørt. Fuck, det er nedenfor ham. Ja, han har jo lige været i retten. Han har lige været i retten. Det i dag? Ja. Mellem 8 og 11.000 i bøde, så 14 dages samfundstjeneste og 14 dages betinget Ej, det var 30 timer eller sådan noget der. Nej, det... Nej, sgu da. Jo, han skrev 30 timer som mig. Okay, det er bare mig, eller er vi fire, der løber rundt herinde lige nu? Er du ikke fucking no? Jeg er ret sikker på, at jeg lige så en uden tag, men jeg skød ham ikke, fordi jeg troede, det var en af jer. Well, det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg sgu ikke. Ah, fik du ikke noget Alpha Team? Nu må vi selv for dig. Jeg har da en tactical shotgun. Øj, ja, mand. Der er kun en kiste deroppe i dag. Ja, det er fint. Sgu bedre end ingen kiste. Den er taget, er den ikke? Det tror jeg ikke, nej. Eller hvor hvad? Står den henne? Er der overhovedet en? Nej. Nej, der er ikke engang nogen. Og nede, det ligner bare, der står en. Det kan være, den står om på den anden side. Nope. Der går, der løber et team på 3 dage henne. Vi skyder efter dem, eller? 42. Jeg skyder efter dem, sådan, så de vender sig om, men jeg flanker dem. Jeg tager den lange flank. Jeg fik 24 hit på en af dem. Oh, nice. Vigtigt. Åh, shit, de har set mig. Jeg har ikke noget at bygge med. Jamen, jeg er på vej her med. Der render også et team mod vest. 265. Ja, jeg er færdig. Kom over til dig og prøv at se, om jeg kan få dig. Nej, jeg er død. De ved, jeg er 100% død. De sidder og skyder efter mig hele tiden. Tag dem, det er god.
Åh, oh, fuck, det kan jeg ikke. Jeg kan kun blive stående, mand. Fuck mig. Hvordan kan det være, jeg døde, da de skød dig? Ej, fuck! Så hørte jeg forkert. Hvordan kan mit headset... Lyd, den kom bagfra mit headset. Men det kom forfra. What the fuck? Ej. Nå, Rasmus, jeg har fået min iPhone, hvad hedder det, 7 Plus nu. Nice. Oj, han kan først om 20 minutter, Shark. Ja, okay. Lad os lige prøve at lande i midten af mappet den her gang. Ja, ja. Hvad kommer du, Morty? Hvad sker der for dig, mand? Fuck, det lød klamt. Ja, det lød bare som om, han sad og tog en ordentlig spiller, og så lige... Åh! Kom han bare over det hele. Nej, det lød som om, han slog en kæmpe brud, bare sådan... Åh! Det lød som noget, der var rigtig rart, faktisk. Ja, var det ikke det, du gjorde, Nikolaj? Jo, jeg slog en kæmpe brud. Det er det, jeg kunne høre. Åh! Du er bare en nasty type, mand. Du er bare en nasty, du er, Nicolaj. Klamme svin. Det er fucking cute, mand. Hvad snakker du om? Nicolaj, har du overhovedet set min glider? Du skal lige prøve at se den, når vi flyver. Du skal lige se, når vi flyver ned nu. No, jeg vil ikke! Han flyver med vilje væk fra os nu. Den er pink, og så har den glim over det hele. Så har den dolkeprikker. Polkaprikker over det hele. Øjnene, kammerat, det skal du bare vide. Det er lækker, mand. Det er pisse dejligt. Alalalalala. This is just your girl. Oh. This is my beast, mommy. I'm gonna get 5 kills this round. Okay, hell no. Oh, hell no. Du skal ikke lige så mange kills, som jeg plejer at få, når jeg spiller solo. Oliver, du ved, hvor vi lander, men det går nu ikke. Hvor lander vi? Kæft. Er det, skal vi sige, G7? Vi tager et hus hver der. Ja, bare G7. Bare sætter fucking sammen, jeg mener. G7, ja. Eller det er så... F6, hvis det er helt rigtigt. Helt nede i enden. Nej, vi tager lige her, kom. Nu. Og så tager vi et hus hver. Okay. Eller en stor bygning hver, hedder det. Ja, ja. Hvad for en tager I? Jeg tager kisten. Kisten er fucking. Jeg tager den grå bygning, tror jeg. Jeg tager den med den der fucking kiste op på hvad det hedder. Jamen, så kan jeg vel være nødt til at tage den her over. Åh, jeg er glad for, at jeg fik den her. Hvorfor? I got a boogie bomb. Fedt nok, mand. Galt, mand. Jeg kan bare hele tiden høre flere af de der skide kister der, mand. Der er kister over det hele i det her hus herhenne. Det lyder også meget fedt. Det er da også, mand. Det er fedt, mand. Sådan en marker, han bare elsker. For helvede, hvor det lækker det her. Det er røvirriterende. Hvorfor kan jeg ikke komme derop? Fuck det der pis der. Dø, mand, det er lort. Står fucking vejen. Oliver, du siger det forkert. Man siger dø, din autist. Ah, nej, jeg er ikke psykopat. Han er ikke psykopat, galt. Han er kun syg i hovedet. Det skal han ja, ikke. Der er to teams der rusher mig. De kommer fra sydvest af, og jeg flygter lige nu. Jeg vil bare hen til Nikolaj. Kommer de fra sydvest af? Jeg vil ikke dø. Og deroppe er de. Kan du også se? Ja, han er helt 30. Hvor er de igen i sydvest? De er sydvest cirka 200 meter ude. De er lige ved mig. En er nokt.
fucking luder, mand, dø med dig. Ja, jeg rusher ham, der er på bakken. Der er ikke mere, der er ikke mere! Der er to lige med mig! En er nok! Den anden er nok, jeg fik hele teamet. Du er syg, jeg mener det, dreng. Var det insta-kill? Eller insta-dead? Hvad? Var det insta? Ja, jeg fik dem alle sammen. Tænk på det. Det gør han heller ikke. Men det er det der, når man har dobbelt shotgun. Det er sgu meget godt. Hvad laver du? Bare skifte imellem. Hvorfor bruger du din... vi har fjender herhenne, vi har fjender herhenne. Hvor? Lige herhenne bag huset. Hvor er jeg klar, jeg bruger min boogiebomb. Han er hit. Der er et helt team. Det så jeg. Jeg er nede. Der er en knocked. Jeg har knocket en. Han prøver at dræbe mig helt. Fuck, man. Hvorfor beskytter jeg mig ikke, man? Han er knocked. En til. Skal jeg virkelig knocke den sidste herhen også, eller hvad? Hvorfor tænkte jeg ikke over at bruge min fucking... bandages. Jeg havde kun 15 HP, da jeg rushed. Hvor fuck er han henne? Busken for helvede! Fucking luder, mand. Det er godt, I har en co-pilot, der kan sidde og hjælpe jer, hva'? Ja, det er godt, vi har en, der sidder og råber lidt. Ja. Pisse i stedet lidt til mit baghoved, ja. Hvorfor tænker jeg ikke over fucking heal? Jeg rusher med 15 HP. Fucking idiot. Ja. Nå, hvor mange kills var det nu, du sagde, du ville have? Hvad? Nej, det var ikke til dig, det var til ham der, vores meget, meget, meget professionelle teammate. Hvad er der? Nå, den der stemme der. Jeg er ikke gør for, at I er så dårlige, I bare gemmer jer. Nå ja, fordi det gjorde jeg jo. Jeg fik 2 kills. Ja, det gjorde jeg sådan set også. Jeg fik... Der er flere her, der er flere herhenne, så lejer jeg. Jeg er nede. Nå, kom nu for fanden. Jeg bliver... Ja, så ved du, hvordan jeg havde... Executed, mand. Det var jeg gemt så bare bag en sten, fordi han er så nu. Nej, jeg stod sjovt nok og skød mig. Bag din ryg. Nå, det var dig, der skød mig, var dit lille svin. Ja, man kender typen, ikke også? Jeg kender godt typen, ja. Det er sgu ikke mig, du snakker om i hvert fald. Jo, det er kun dig, jeg snakker om, mand. Kender typen, ikke også? På et tidspunkt, der fucking dræbte jeg Oliver. Ej, men jeg tror også, jeg har fået dræbt Oliver engang. Fuck, jeg blev sur i dag, egentlig. Hvorfor? Lige før jeg så også spillede CS. Så fordi vi havde en på vores team, ikke også, der bare var noob. Prøv at høre, han suttede bare røv på den onde måde, ikke også? Ja. Så prøver jeg på at kigge ham. Helt holdet, ikke også? De bliver bare med så stemme, at han ikke skal blive kigget. Så det første han gør, ikke også, efter jeg prøver at kigge ham, så prøver han at skyde mig. Eller så skyder han mig i hovedet, ikke også? One shot, headshot. Lige det, den slår, at nu kan man gøre noget. Så vil jeg gøre det i den næste runde, ikke også? Så bliver jeg kigget. For friendly fire. Jeg kender det godt. Får 2 timer, hvad det hedder, cooldown. Jamen, det er fucking on. Det er fordi, at hvis du skyder flere skud, så bliver du bandet med. Hvis du jeg kan mener, skyde altså, et skud, du kan skyde, den skade, du kan give, det er op til 3 kills på dine teammates, og så bliver du kigget eller sådan noget der. Sådan var det engang. Nej, ja, engang var det. Nu er det mere, hvor mange skud, du skyder på. Moisty. Fordi hvis du bare skyder et skud og dealer meget damage, gør det ikke det samme, som hvis du skyder mange og ikke så meget damage. Fordi Moisty. Der var på et tidspunkt en person, der dræbte mig 2 gange i et game. Med, bare med et skud med Deacon, fordi han rage rover. Så tog jeg en shotgun og skød 3 skud på ham, og så var jeg kigget. Uden jeg dræbte ham. Han havde dræbt mig 2 gange med Deacon. Det er pisseklamt. Nå, så nu er det simpelthen antallet af kugler, der rammer, eller hvad? Det er jeg pænt sikker på. Jeg tager lejehuset. Og okay, ja. Vi er et par stykker med os. Ja, vi er også stykker længst. Der er en, der lander over ved træet. Der er 2, der lander over ved træet. Jeg tager hytten. Tager du hytten? Jeg hjælper Oliver over ved træet, så. Det tror jeg faktisk er ret meget dejligt. Åh, nej! Har du dem? Nej, jeg har ikke! De er 2!
Jeg kommer nu. Sig lige der fucking våben. Jeg er også tæt på at være der. Jeg bliver røvpulet. Nej, jeg er der. Det er mig, der skyder bare altid. Flækker. Nej, det var dig, der nakkede mig. Din kurva, det var dig, der skød mig, mand. Mener en af dem har en sniper. Nej! Det var den! Ja, jeg fik nok en ned. Ja, det var ham. Skyd dig herhen, mand. Ja, der er stadig. Jeg løber de har en teammate, Og vi er tre, der nokket herovre. Eller vi er fire, der nokket. En er ude i vandet, og to er lige ved mig. Pas på, at de har en teammate mere. Hvor er han hen? De er ikke døde endnu. Det er lige der foran, der hvor du kiggede hen før. Lidt til højre for dig, Rasmus. Derhen. Den vej der, derhen. For det er den vej der, du blev skudt fra. Nej, ham nokkede Nikolaj. Han er ude i vandet nu. Nå. Jeg har bare ingen skud, så du bare lige så ud. Hvor er de henne, dem i vandet? Jamen jeg ved ikke, hvor de rent hen. De, jeg tror, de er til højre for dig. Der. Ja, de er lige herovre. Og begge to er vist derhenne. Sniper. Og der er også en derhenne, bagved. Hvorhen? Derhenne til venstre for dig. Derhenne, ja. Derhenne bagved. Det tror jeg, at den ene af dem kravlede hen. Han er vist ikke nede i vandet. Er han ikke nede i vandet? Nej, nej. Lidt til venstre for dig. Jo. Det tror jeg da i hvert fald. Jeg fik da nok et to. Det var meget heldigt, tror jeg. Ja. Han der, han er bare nødt til at kravle langt, mand. Ja. Fuck det der, han dør før eller siden. Lad mig lige få et våben, jeg har kun 9 skud. Ja, jeg kommer over til den her. Ja. Går du over chat derinde? Jeg healer lige først. Hallo. Ja, okay, ham den anden er død nu. Død han foran dig? Så på lige skyde ham der idioten, der står lige ved siden af dig. Ham der? Ja. Er der ikke noget hen? Jo. Det er bedre end hvad du ellers har. Ellers ligger der en AR her, hvis der er. Med skud også. Jo tak. Take that shit, my nigga. Jeg skal bruge pistolskud, hvis du har nogen. Der er flere shotgunskud hen ved siden af. Jeg har ikke nogen pistolskud. Er der galt, der er mange shotgunskud? Fucking all over. Har du ikke en tactical? Nej, jeg har ikke nogen. Åh ja, jeg tror faktisk, der er en oppe i det hus derop. Hen? Ja. Nej, det var ikke det. Det var det andet hus hen ved den anden ende. Og hvor langt skal I? Ikke så langt. Jeg skal lige ned og finde et eller andet at spise. Jeg er fucking sulten. Og der ligger chip på, sådan der skal jeg have. Ja, jeg er lige FK. Ja. Jeg stiller mig lige op og ser, om der er nogen her ved bakken her. Jo. Jeg begynder at gå ind mod fængslet. Bestemmer selv, men har du nogen pistolskud, du ikke skal bruge? Jeg har ingen pistolskud. Ja. Har du nogen skud? Har du en sniperskud så? Ingenting. Det eneste jeg har, det er, hvad hedder det, armorskud eller AR. Hvad fanden er det? Hvad var det? Jeg skal se, hvad der er for en skud. Hvis det er light bullets, så vil jeg meget gerne have. Okay, de ligger herovre, hvis der. Det er lige her. Tak for det. Har du ikke nogen de der okay, store? Okay, vi skal løbe, Rasmus, vi skal løbe. Ja, ja. Det er nok noget, der ruller nu. Jeg kan lige, vi har lige snakket om teamkill og sådan noget, så er det mig, der dræber Oliver. Han lå lige foran den person, jeg skulle skyde. Prøv at kigge ned i chatten, der står 7 danskere, og der er en, der hedder Christoffer. Eller Christoff. Så er der 7 danskere? Ja, der bliver bygget over på 330, lige ved 330.
Jamen, bare lad dem ned. Vi skal lige ned den hytte her. Hvor meget HP har du? 100. Kan jeg så ikke få den der slurp juice? Jeg er på 75. Åh, jeg bliver skudt efter! Over for den base af der. Kan du se ham? Jamen, der bliver skudt på dem også fra en anden side af. Jeg ser 3. Jeg var lige ved at få dem der. Jeg prøver at se om jeg kan finde de der andre der skød der. Jeg kan ikke finde den. Altså, jeg ser på 2 lige nu. Hvad? Jeg ser 3 lige nu. Åh, nej, ikke dem der. Der var også nogle andre, der skyder over mod dem nemlig. Det er dem, jeg prøver. Ja, men jeg er i gang med at prøve at se, om jeg kan finde den. Vi hopper bare rundt og venter på. Okay, fuck, vi skal cirkel. Okay, jeg er færdig. Jeg er uden for cirklen, og de har set mig. Jeg skal bare ind i cirklen, fuck det er pis. Åh, jeg nåede lige præcis ind. Og det gør flamme også. Åh nej, vi skal op mod basen, dude. Fuck. Ja, de har set mig. Jeg bliver skudt efter... Hvad gør vi? Vi løber. Oj. Jeg har ramt en af dem. Nå godt, jeg er nede. Ja. Skyd om! Hvad var det, jeg var klar til? Jeg nåede ikke engang at sigte med min sniper, før jeg var færdig. Det var meget godt tidspunkt, du var klar over, ja. Ikke at jeg er klar, men jeg er tilbage i hvert fald. Vent lige lidt, vent lige med at klikke ready, Oliver, skal vi se. Ja, Shark han kan spille nu. Ja, jeg vil så bare æder. Oh my god, så er han ikke teamspeak. Og jeg kan ikke bruge Discord eller Skype eller hvad fanden der ellers er. Vi kan bare lave eller nej, det kan vi ikke engang. Men vi kan bare snakke over spillet så. Bare tryk ud, når man skal snakke. Det glemmer jeg i hvert fald tit. Jeg kan huske, det var mig, der viste dig det, Oliver.
Kommer han? Han skal lige downloade TeamSpeak, tror jeg. Brøren, er det Transfender 3? Hvad fuck er Transfender? TeamSpeak 3, ja. Kan det være, der er et eller andet, der hedder Fortnite Battle Royale på højde? Hvad fanden er det, du laver, mand? Sutter pik. Ja, det tænkte jeg sgu nok, mand. Sådan en lille nasty type, hva'? Skal vi spille et game, imens vi venter på Ja. På Shark? Tag lige du, så. Det kan jeg ikke, når det er dig, der er party leader. Og du har stadig den der kæreste, har du ikke? Hvad? Hvorfor vil du, eller har du ikke også den der challenge, stadig? Jo, med squat, jo. Okay.
Det er dig, jeg venter på. Ja, nej, det aner jeg ikke noget om. Det snakker vi ikke om, det der. Ej, jeg har en seer. En seer. Jeg sidder og glor på, at vi på egne gamer. Og nu har jeg 0 seer. Fuck mig. Fuck det altså, jeg har også lagt den op på Facebook. Inde på Fortnite-siden. Nå, hvor vil du springe ud af skabet henne? Uff, vi tager bro. Okay. Jojo. 5, 4, 3, 2, 1. Hoppa. Hoppa. Jeg bliver sur, hvis jeg dør. Du er død. Jeg flyver herover. Ja, det ved jeg godt. Du er dræbt i dit ansigt. Der er chests overalt. Der er 0 herhenne. Okay, der er en lige ved mig. Ja, jeg har altså ikke tid til at komme og hjælpe dig, jeg har ikke noget våben. Nej, hvordan kunne jeg få mig med et skud? Det var en snotgun for fanden. Hvad fuck? Jeg kan altså ikke nå over nej, at hjælpe dig. Nej. Slet ikke uden våben, mand. Nå, jeg sender lige video, så vi tager, hvordan man gør. Skal vi speak? Ja. Okay, det du så skal gøre på TeamSpeak, når du har det her. Så går du op og klikker på Connect, derop. Som jeg lige prøver at gøre en gang. Connect, så klikker du Connect nedunder der. Så kommer der ind op på midten her, så skriver du Attic. Det kører. Og når du så har det fremme, så skriver du attic.dk, og så klikker du connect. Så kommer du ind på den her, og så vælger du den, hvor der er The Underdog Pusher XXX. Fuck mig, mand. Jeg skal hele vejen ind til Salty. Ene mand mod squats, mand. Det ripper. Se de der nu herhen, jeg vil gerne fight. Hvor er I henne? Åh, der har været nogen her, fuck mig.
bitch. Der er ikke rigtig noget, der vil have. Jo, granater. Jeg vil gerne have granater. Så vil du have en bolle i røven. Et kill nu. Hvad? Jeg har også fået et kill. Okay. Han var den idiot, der skulle ja, eller der åbenbart gerne ville op på broen og åbne en kiste. Fandt han ud af at være dumt, når jeg stod lige over ham med en AR. Bra, skyder ham lige i ryggen. Hvad har han taget? Oh my god. Ja, yeah, der er skud for sort, siger vi lege. Ja. Hej, to venner. Shit, det lader jeg ikke lige nu, man. User joined your channel. Hey. Jo, jeg ved godt, hvad klokken er, mor. Er du snart færdig, Oliver? Jeg er færdig. Okay. Hvorfor siger du ikke noget, Chuck? Har du mikrofonen eller headsetet, når det virker? Jeg tror ikke, han kan snakke. Nej, det lyder godt nok ikke sådan. Han må være stum. Thank you.
Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg har lige sagt til ham, at vi bare snakker endgame i stedet for. Ja, for vi spiller bare endgame, jo. Eller... Han svarer mig ikke nu. Skriver han bare, mit lort virker ikke. Det er nederen. Det er seriøst fucking nederen. Ja. Hvad løber Shark bare... Okay, han kan godt høre os. Shark, bare kom ind på bare kom ind på Fortnite, så snakker vi in-game. Ja, ja. Det kan... så hvis du bare går op... Nå, jeg kan ikke engang spørge ham om ting, for jeg kan ikke svare mig. Okay, bare ja, okay, så op i højre hjørne, hvor der er sådan tre figurer-agtige. Den skal du klikke på. Og så skal du klikke add friend til den, hvor der er en person, et ansigt-agtigt. Og så et plus. Og så skriver du master. Så skriver du det, jeg skriver til dig i, på... Ja, shark.dk, accept. Så ja, så inden på inden så invite er der, så også inden på de der tre der, så kan du så klikke accept og komme ind i partiet. Så er den der. Når vi så kommer ind i spillet, så kan vi snakke på Y. Klikker du bare på Y, og så kan vi snakke. Så kan du bare klikke ready ned højre. Ja, og vi livestreamer lige nu. Min YouTube. Ja, og vi livestreamer på YouTube. Ja, det er jo lige det. Det finder vi ud af, når vi først er kommet ind. Sådan der, mate. Oh, wow. La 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 la. Ej, man. Der står ikke, han er inde. Nej, han er ikke med. What? Hvorfor er du ikke med i spillet? Er din computer crashet eller sådan noget? Der fuck. Hvorfor fanden er han ikke kommet med? Der fuck. Jeg ved det ikke. De der dæk, det er de ikke ligget til dig i går lige nu. Åh, sådan er det. Så kan jeg komme op. Nå, den er i gang med load. Ja, han kommer ind nu. Kæmpe mig bare, ja. Hey, jeg er oppe i juletræet. Hvor fanden er han så henne? Han er ikke, hans computer er ikke kommet ind endnu. Kom op til juletræet. Kan du nå det? Kan du nå det? Kan du nå op til juletræet? Kan du nå op til juletræet? Det kan det. Allahu Akbar.
Han er med. Ja, han er med. Okay, klik på Y for at snakke, Chuck. Okay, hvor dropper vi henne? Dropper her. Sorry til uden med en mate, der ikke snakker. Den ja. Bliver altså hardcore, det andet gør. Ja, ja. Chuck, kan du klikke Y for at snakke? Og han er stadig kommet ind i spillet nu. Og flyv ud til enden, hvor bussen flyver ud. Det bliver vi nødt til, fordi han han bliver droppet derude. Ja, han bliver droppet derude. Okay, det er nederen. Det er rigtig nederen. Den er kun loaded halvvejs. Der røg han ud. Ja, ja. Ind i vores spil, så flyver du bare som en eller anden halvår. Men han drejer sgu rundt. Er du inde nu, eller hvad? Fuck, du er også bare stadig langt oppe, mand. Ja. Der røg hans glider. Okay, du bare klik space igen. Bare klik space, og så flyv ned. Bare dobbelt V og skik nedad. Så går det hurtigt ned. Sådan der, jeg har 50% skjold til alle. Nice. Jeg har 6 skjold nemlig, og det er mini shields. Jeg har bare en revolver. Nu lander han i et træ. Hvis du tog du ikke skade det der, Chuck? Jo, han gjorde faktisk ret meget. Ja. Hvad? Nå. Jeg er efter den her. Jeg skal i sengen efter den her. Okay. Ja, hvem vil have skjort? Det vil jeg. Hose. Lige om Shark kan komme ned og bruge den. Ja, Shark. Så klikker du E for at samle den der op. Hallo. Answer me, goddammit, or I will shoot you. Headshot. Okay, han kan ikke spille. Kan han ikke spille? Oh, han kan ikke spille med det lag. Jeg havde ikke givet mig en hel revolver. Nå. Så lad os lade ham stå, vi skal ret langt. Han spiller bare frosset. Han kan ikke gøre noget. Det er bare sådan en douchebag. Skal vi bare skyde ham eller hvad? Ja, han tager sig ned. Nej. Nej, er du klar? Hvor vil... Hvor vil... Hvad laver du? Var det ikke farvel? Jeg stod bare og vinkede til ham. Ses på den anden side. Ja. Ses på den anden side. La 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 la. Now you will wait for me, mate. Hvad har du travlt eller hvad? Hvad mener du? Du løber rundt som et eller andet forvirret kylling. Der skete et eller andet. Ja, var det dig lige for at komme med din mikrofon, eller var det Shark? Jeg tror det var Shark, jeg gjorde ikke noget med min mic. Nej, jeg tror det var Shark så.
Der kom lige noget flimmer fra din mikrofon, Jack. Hvor du vil på vej hen? Er klar, jeg no-scoper dig. Du var faktisk tæt på. Du var faktisk for tæt på det der. Jeg er grim, hvis jeg bare... Klar, jeg no-scoper dig. Jeg er grim, hvis jeg bare headshotter dig. Så har jeg ødelagt med et bat. Ejne kiste til mig. Hvem er det, der skyder efter os? Jeg ved det ikke. Det er ikke særlig rart i hvert fald. De er nord 30, nordøst 30. Jeg har gået kiste i stenbordet. Ja. La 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 la. Hvor fanden er den henne, den snakker? Nord for mig. Nord for dig. Hvor er det henne? Ja, det er den, hvor du løber din botnak. Jeg kunne sige, skyder det. Ja, han vil skyde efter. Var det dig, han skyder efter? Ja. Kommer nu. Pusher de? Kommer. De kommer nu, min ven. Presser de os? Ja. En af dem gør i hvert fald. Hvor langt er de? Hvor langt er de? Der er en, der løber som en busk mod nord. Op på bakken. Jeg tror, det er ham, der har sniperen. Ja, jeg fik ham 27 skud. Så han har ikke busk på mere. Hvad nej. Jeg ser dem, jeg ser dem. De løber højere op på bakken. De bliver beskudt. Nogle af dem bliver beskudt. Skal jeg tage dem her bagfra? Nej, jeg pusher de andre bagfra. Jeg venter på deres krig er slut. Tager jeg nogle af dem. Der er kæmpe krig nede ved mig. Ja, jeg pusher nu. Godt. Hold deres opmærksomhed. Jeg så kaster nades efter dem. Jeg har dræbt dem. Begge to? Ja. Der var så ikke alt det nakket der. Hvad mener du? Det var den der skød efter mig. Okay, jeg mangler en ER. Det gør jeg sådan set også. Cirkel, cirkel, cirkel. Yes, yes, yes. Kom her, kom her, kom her, kom her. Ja. Tak. Jeg er nødt lige at samle den op inden inden cirklen den kom. Har du nogen snakkeskud? Jeg har kun 21. Har du en snakker? Ja. Jeg har kun ét skud, jeg har snakker. Jeg har bolt action. Ja, jeg har auto. Kom her. Jeg skal bare lige... Bare giv mig 5 eller sådan noget, hvis du... Skal bare lige have noget cover, så kan jeg godt give dig nogen. Ja. User disconnected from your channel. Der smutter han. Det er godt set. Okay, men jeg har bare slet ikke noget til at heal eller noget overhovedet, men jeg har kun våben. Jeg også. Prøv at vente lidt, jeg skal lige sætte mine våben i rækkefølge, så jeg godt vil have dem. Sådan der. Du har ikke nogen pistolskud, du ikke skal bruge? Jo. Og du vil meget gerne have. Jeg tror, jeg har 212 cirka. Jeg har nemlig kommet 25 til min SMG. Dem der. Yes, og ja. Kunne de bruges? Fuck, der var mange. Jeg har bare samlet alt armor op, jeg har fundet jo. Ja. Så er jeg bare gået i krig jo. Jeg har stadig 0 kills. Du nar, tager alle mine kills. Ja, jeg har 1. Ja, det er dig, men du tager alle mine kills, din sov.
Ser du dem? Nope. Så havde jeg nok sagt til dig, at jeg har set dem. Så er den der, der skal over højre om her. Bliv inde i ude i cirklen, bare lige indtil den kommer. Der er bygget base op nordøst. Der er en sniper lige hen ved... Der er to lige derhen. Det var tæt på, at jeg fik den ene af dem, mand. Sådan, jeg presser. Du fik en rocket launcher. Jeg pusher. Ja. Der er flere, der pusher dem fra den anden side af. Der sidder teammates, jeg ved det ikke. Jeg bliver i hvert fald skudt efter. Jeg knocker ham, jeg dræbte ham. Med sniper. Vigtigt. Så skal vi bare tage ham. De tror stadig han er live, så de ved ikke vi er herovre. Jeg presser AR. Gør os. Han er ramt igen. Ja, han er værdig. Vigtigt. Jeg bliver skudt efter. Okay. Du er vist ikke den eneste. Sådan der, du kan ikke klippe, jeg har. Hvad har du? Skar. Er der ikke en bedre AR eller noget, så jeg har stadig hvid? Jo, jeg smed en grøn en. Hvor? Lige til venstre for den der væg der. Der. Ja. Sådan der. Og jeg fik også, hvad hedder det? Det der. Nu vil jeg top 12 lige mindste. Hvad gør vi så herfra? Jeg tænker, at vi skal op på det bjerg, der er til vores 300. Der er skud. Orden. Det var mig. For min venstre af, det er han. Det hører til bus. Er han ikke i busk, ham der? Er det ikke en levende busk? Nej, det er det ikke. Kom så, lad os komme der her. Okay, har du nogen raketter? Hvor kom det sniper skud fra? Drop nogle raketter til mig. For fanden. Åh. Oh. Sådan der, mand. Jeg har to den der rocket launcher der, nemlig. Mm. Der er skud lige foran os. Så kan vi rocket, rocket safe. Ej, tak. Vi skal også ses. Der er nogen lige op. Ja, jeg bygger op. Fuck it, Ian. Jeg bliver beskudt. Bliver du beskudt? Ja, jeg bliver beskudt. Og du er helt jeg tror også, der er en lige ved mig. Kan du selv til ham, eller skal jeg komme op og hjælpe ham? Det ligner ikke, han er noget. Åh, de er fire her. Jeg er lige mod squad. Ja, jeg er engager. Jeg er nok en af dem. Jeg er engager. Jeg er nok to. Den ene er død. Vigtigt, mand. Jeg kommer op nu. Den anden er død. Jeg er launchpad. Kom så ind i cirklen.
Rykker den så? Ja, den er ved at rykke sig nu. Du går den forkerte vej. Okay, jeg er færdig, jeg er færdig, jeg er færdig. Han er lige oppe ved mig. To personer. Fuck, jeg er færdig. Fuck det der kan jeg ikke nu. Nej. Fuck, det var luksus. Jeg fik det der top 12. Ja, ja. Der er kun 9 tilbage, så jeg tror det er 2 squats mod mig. Sikkert. Hvor mange kills har du? 0. Har du 0? Ja. Det var godt, jeg kunne få det top 12 så var. Lige der foran dig. Lige bag træet, lige bag træet, lige bag træet. Der, der. Han er lidt længere fremme til højre. Jeg kan slet ikke se ham, fuck ham. Han er deroppe. Så. Blev beskudt. Du vinder lige der for mig, ikke også? Basen lige der. Der er nogen. Det er også fint nok. Byg for satan. Bag for os. Der kommer rockets tilbage. En ved 7. Du har bare vinden for mig, fordi jeg skal i sækken. Jeg skal bare lige have noget heal her, ikke også, altså. Der er en bag de mure der. Jeg så ham igennem muren. Jeg kan godt se ham, men han skal flytte sig nu, for han har ikke råd til at sidde derovre. Der er 2. Ja, der er sgu. Hvad er den der? Vi skal. Du fik ham til at løbe tilbage. Netop. Vi skal. Jeg er bare nøje på at gå derop. Jamen, de kan ikke skyde dig for træet. Jeg er ret sikker på i hvert fald. Jamen, så kan de nok træet jo. Byg for satan. En ved 5. Gider du godt fuck af, mand? Meget træet. Han er lige der. Sniper time, kør så. Husk cirkel. Jeg ved det godt. Er du klar? Kør så. Ja, gør det. Vær hurtig til at bygge. Nice. Han er lige foran dig.
Han er lige ned. Pas på. Der er en, der brugte din launchpad. Ja. 4. pladsen. Ja, prøv at se, de har også det fulde overtag deroppe, mand. De er base fyldt med jern, og de har rocket launcher og sniper og hele lortet, jo. Ja. Ja, ja. Og de to, nu er det 2v2, tror jeg. Der er en, der faldt. Jeg kan ikke finde ham. Han er helt lost. To ved en. Ja, de er to mod ham. Han vinder, fordi han har det der højde der. Jeg tror du skal være sikker på det. Hvor? Jo. Ej, det er nøjeren det der, mand. Det er fucking nøjeren. Men bror, vil jeg ikke lige hurtigt kunne få en lille bitte smule fis? Er der dumt med loot, der ligger dernede, mand? Jeg tror, at de sidder i buskene. Selvfølgelig gør de det. Ja, tak. Nej, de er der. Der er en der. Ja. Splutet. En ved en. Hvor tror du ham den anden er hen? Jeg ved det ikke. Jeg er helt sikker på, han sidder i en busk. Eller er en busk. Jeg tror, han sidder nede under basen, sådan, så han ikke kan se ham. Det kan også sagtens være. Ham der, han bygger bare den der base kæmpestor, mand. Men han er bare fucking langsom til at bygge, mand. Ja, han er lige der, han er busk. Åh ja. Dang. Fuck, om det var nederen, man. Så han var i busk og kiggede op. Du kan ikke finde mig. La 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 la. Nå. Er det så nu, vi slutter streamen? Ja. Måns tro. Nå, vi ses. Det gør vi.